Vi har en verden, der bliver mere og mere global, og altså alt i verden kommer til at dreje sig meget mere om bånd til hinanden. Og derfor er det sindssygt vigtigt, at man også allerede som ung indser det, så det ikke kun er noget, som politikerne i Europaparlamentet og politikerne på Christiansborg, de snakker meget om. Altså hvis man er kritisk, eller hvis man gerne vil prøve at få noget igennem, så, eller sørge for, at man måske har flere muligheder, så det er en god måde at gøre det på. Og i stedet for bare at snakke med sine venner og sige, hold kæft, hvor er det træls, det her, at det ikke det sker, og så kan man rent faktisk påvirke noget. Der er brug for flere unge i EU. Når man ser på Europaparlamentet i dag, så er gennemsnitsalderen langt over min i hvert fald. Og jeg tror også, det er en af grundene til, at der er mange, der måske ikke har den største tillid til EU, fordi det er meget af nogle gamle mænd især, der sidder og bestemmer.